Wow, mit navn er Jørgen Berthelsen. TV-vært. Entertainer. Model. Sanger. Og ikke mindst modegud. Jeg blev tildelt den store ære at introducere dig til det, jeg med den reneste ærlighed kan kalde ikke mindre end verdens bedste rapalbum. Så læn dig tilbage, slå lyttelapperne ud og lad dig overtage af Lybelots sammensatte sandheder. Sammensat netop til dine behov. Nyd det. Wow. Sammensatte sandheder.